Goddag, mit navn er Alice Axe Kicker, og det her er Project Hall. Min ven, der sidder ved siden af mig, han ligner sgu lort her, det må jeg skulle sige. Okay, hans pæk er så stor her. Men, og så sådan en lille og sådan stor, og det varierer meget af, om du onanerer, eller om du ikke onanerer. Så det er meget forskelligt, ikke også? Så det må vi se, hvad der sker. Let's go. Hold kæft, mand, min røvhul klør. Hold kæft, det gør mine røvhår fandme også. Haha, det klør. Fuck dig. Du kræfter min fucking luder. Haha, ja, nu luder. Trækkerdreng. Hold kæft, du er også en luder. Fucking trækkerdreng. Fuck ja. Hold det kæft. Er han ikke en luder? Synes du ikke, han... Jeg synes du er en luder. En fucking luder. Det er som dig. Du er også en fucking luder. Er du okay? Du er en fucking luder. Jeg er ikke en fucking luder. Jo, du er en fucking luder. Nej, jeg er fandme ikke nogen fucking luder. Jo, du er. Nej, jeg er fandme ikke. Jeg kræfter ikke nogen fucking luder. Jo, du er jo. Du er en fucking luder. Nej, jeg er ikke en fucking luder. Er du ikke fat? Det er ikke en fucking luder. Nogle gange så er min pik så stor, sådan så lille. Sådan er det bare. Sådan en gang imellem sådan. Så lille her. Så lille er min pik en gang imellem. Og det er faktisk ikke så sjovt. Og jeg sidder bare og spiller med den, og jeg er nær på det. Jeg er nær det grove jo. Men den sprøjter bare ikke. Og det er pisse irriterende. Det er bare, den sprøjter ikke. Nej, den sprøjter slet ikke. Og jeg har prøvet på internet og alt muligt mærkeligt noget, men den gider ikke sprøjte, og det er pisse irriterende, og det er bare forvirrende. Ja, jeg kan godt forstå dig, din lille fucking trækkedreng. Du er ikke andet end trækkedreng. Ej, du er altså ikke andet end trækkedreng. Jo, jeg er andet end trækkedreng. Ej, jeg er fandme ikke en trækkedreng. Men. Ja, jeg synes stadig, vi skal snakke lidt om mit onani-problem. For det er faktisk ret stort, og der er mange, der har det. Det har Goggins, han har også et onani-problem, og Fred har et onani-problem, og ja, jeg har et onani-problem. Ja, han har også et onani-problem, må jeg sige. Og det er pisseirriterende, og sådan er det tit. Gider I godt alle bøsser, ræk hænderne op i vejret, please, jeg beder. Det står der på internettet, man skal. Alle bøsser, ræk hænderne op i vejret nu. Ej, kom nu, ræk hænderne op i vejret for mig. Hvis I bøsser, så ræk hænderne op i vejret. Please, jeg beder jer. Er det? Ja, kom så. Du er bøsse, er du ikke? Er du ikke bøsse? Jo, der var 1. Bøsse 1, bøsse 2, bøsse 3. Yeah! Jeg er så ikke bøsse, så jeg skal ikke række hænderne op i vejret. Men jeg gider tage hænderne ned igen. Det er pisse irriterende, det der. Ja. Fordi at jeg... Hvad du laver med dine hænder? Det er pisse irriterende, se på. Okay, og nu... Du lugter lort. Okay, du lugter lort. Ej, jeg lugter sgu da ikke lort, mand. Fuck, du er fat svig. Altså, du lugter sådan lidt lort. Nej! Project Hall.